Velkommen til Globeface-markedet. I denne video vil jeg gennemgå, hvordan man opretter sig som bruger på Globeface-markedet. For at kunne anvende Globeface-markedet er det nødvendigt, at man lader sig registrere som bruger, og at denne bruger tilknyttes en gruppe i Globeface-markedet. Det vil sige en privat virksomhed, en kommune, en offentlig myndighed eller lignende. Processen består således af 2 trin. Det første er oprettelsen af brugeren, og det andet er oprettelse af eller tilknytning til en eksisterende Globeface-marked-gruppe. Jeg vil starte med at gå ind på Globeface-markedets hjemmeside. www.globeface.com. Forsiden viser forskellige information om Globeface-markedet, og registrering som ny bruger kan jeg gøre ved at klikke på Ny bruger i højre side. Hvis man allerede er registreret som bruger, anvendes Login-knappen øverst til højre i browseren. Jeg vælger Ny bruger. Når en bruger oprettes, skal man angive en række information. Dette er det første skridt i processen mod at oprette sig som ny bruger. Man skal angive et brugernavn. Brugernavnet kan man selv vælge, det må blot ikke findes som brugernavn i Globeface-markedet i forvejen. Dernæst skal man angive et password samt en bekræftelse herpå. Man skal angive sin e-mailadresse. E-mailadressen må heller ikke findes i Globeface-markedet i forvejen. Til sidst skal man angive, hvilken valuta man ønsker at afregne sine downloads i. Jeg vælger danske kroner. Når felterne er udfyldt, trykker jeg på Opret bruger, hvorefter brugeren oprettes. Det der sker nu er, at den netop oprettede bruger modtager en e-mail fra Globeface-markedet, som informerer om, at brugeren er blevet oprettet. Herefter åbner dette skærmbillede, som udgør andet trin i brugeroprettelsen, nemlig oprettelse af en gruppe eller tilknytning til en eksisterende gruppe. Man kan ikke benytte Globeface-markedet uden at være tilknyttet en gruppe. Skærmbilledet er delt op i 2 dele. Den øverste del anvendes, hvis man ønsker at blive tilknyttet en eksisterende gruppe, mens den nederste del anvendes, hvis man ønsker at oprette en ny gruppe. Lad os tage dem en ad gangen. Hvis man ønsker at blive tilknyttet en eksisterende gruppe, markeres valgmuligheden uden for Vælg gruppe, hvorefter man skriver gruppens navn i feltet Gruppenavn. Her. Dette skal være navnet på en eksisterende gruppe i Globeface-markedet. Husk at stave gruppenavnet helt korrekt. Administratoren for den pågældende gruppe vil herefter modtage en e-mail om, at du ønsker at være medlem. Administratoren kan herefter gå ind under Min profil og godkende, at du bliver medlem af gruppen. Når denne godkendelse er foretaget, kan du begynde at benytte Globeface-markedet. Hvis du derimod ønsker at oprette en ny gruppe, gør du dette i den nederste del af skærmbilledet. Du markerer valgmuligheden ud for teksten Opret ny gruppe. Herefter udfyldes felterne for gruppenavn. Vi opfordrer til, at man også udfylder den engelske udgave. Det vil sige, hvis der f.eks. er tale om en kommune, bruges ordet municipality i stedet for ordet kommune. Dette vil øge tilgængeligheden for ikke-danske brugere. Herefter udfyldes adresseinformationen i de efterfølgende felter. Såfremt man ønsker at sælge data, udfyldes disse felter med bankoplysninger. For at færdiggøre oprettelsen af gruppen, accepteres begge disse dokumenter vedrørende de generelle betingelser for anvendelse af Globeface-markedet. Derudover skal anvendelsesbetingelserne godkendes for de enkelte datakilder, som efterfølgende downloades. Nu er du klar til at bruge Globeface-markedet.